I forbindelse med den virtuelle dag på ZBC den 24.3.2014 vil jeg gerne give en kort beskrivelse af Eddards eller Ned Stark af House Stark. Han er Lord of Winterfell, hvilket mener han er herren af Winterfell-borgen. Han bliver Hand of the King, og da han væltede sammen med Robert Baratheon, den nuværende konge, den gale konge, Aerys Targaryen, blev han Warden of the North. Han har en kone, som hedder Catelyn Tully. Han har en søn, som hedder Rickon Stark, en datter, Arya Stark, en søn, Bran Stark, Sansa Stark, Robb Stark og Jon Snow er hans bastard. Han er en hæderlig mand, som altid tror på at gøre det rigtige, og han er meget ærlig. Og han bliver kaldt til King's Landing i starten af bogen, og i starten af serien, da den tidligere kongens hånd, Hand of the King, bliver myrdet på mystisk vis, og ingen ved hvorfor. Derfor skal Robert Baratheon, den nuværende konge, have en til at reagere for sig, da han ikke er i stand til at gøre det. Det bliver så Ned Stark, og han tager sig afsted, men finder så ud af hen ad vejen, at kongens søn, ham Joffrey, som skal regere, når Robert Baratheon engang er død, ikke er hans rigtige søn, men tværtimod et produkt af incest mellem dronningen og hendes tvillingebror. Det gør så, at når Robert Baratheon endelig dør, så har Lannisterne tronen, og ingen ved bedre, fordi at Ned Stark kan få skåret hovedet af. Det udløser så krigen mellem Stannis og Renly Baratheon, Robb Stark og Tywin Lannister, hvilket er den anden bog og anden sæson af serien.